Hej alle sammen, og velkommen til vores første video på den her kanal. Den her kanal, der kommer en masse forskellige videoer, og vi håber, I vil følge med i, hvad vi sådan laver her. Og vi vil sådan set bare, den her video, den går bare ud på, at vi fortæller noget om os selv, og sådan, I lige får noget at vide om os, før vi bare lige begynder med alt muligt. Så ja. Og vores kanal kommer til at indeholde hauls, vlogs, tutorials og challenge og en masse andre ting. Og hvis vi når 100 abonnenter, så vil vi gerne lave sådan en challenge. Men altså, vi ved ikke, hvad vi skal være. Eller vi ved ikke, hvad vi skal gøre det med endnu. Det må I ikke give forslag til. Ja, når vi er kommet længere hen, så spørger vi, om I har nogle forslag til nogle videoer, eller sådan, ja. Bare sådan. Okay, skal vi bare starte? Jeg hedder Katrine, og jeg er 13 år. Jeg bor her i Herning sammen med min familie, og jeg har en storesøster, og jeg har en hund, der hedder Gizmo. Og jeg går på Vestervangskolen herovre, sådan, derovre, og går i 7. B. Jeg er for det meste glad og bare har nogle gode venner og hygger mig sammen med mine venner. Og så går jeg til ridning og dans, og det er bare det bedste i hele verden. Jeg elsker det. Det var sådan set bare mig. Hej, jeg hedder Emma. Jeg går i 7. klasse på Vestervangskolen, og jeg er 13 år. Og jeg har 2 hobbyer. Den ene, det er ridning, og den anden, det er dans. Så ja. Det var sådan set lidt om os, og vi håber, I kunne lide den, og vi håber selvfølgelig, I vil abonnere og like den. Og comment. Hvad? Ikke noget. Jeg tror, min kommentar noget i beskrivelsesboksen, og det betyder rigtig meget, hvis I gider at kigge med. Så ja. Vi slutter sådan til bare af, og så ses vi.